Hvad så der forum? Kan I klare mosten? Kan I klare mosten? Er det noget, man siger længere? Det tror jeg ikke, det er. Så i sidste uge lavede jeg en video, hvor jeg prøvede at være lidt kreativ med de her googly eyes, som man normalt kalder dem. Og videoen blev faktisk en langt større succes, end jeg havde regnet med, og det takker jeg naturligvis også meget for. Og jeg var meget i tvivl om, hvad i alverden jeg skulle lave som den næste kreative video, indtil at jeg støtte ind på dem her. Det er noget, jeg har fundet ind i Søsterne Grene, I ved den der butik der, hvor der ikke engang er nogen søstre inde i. Ingen piger nogen steder, bare gamle damer over det hele. Jeg blev i hvert fald skuffet første gang, jeg var derinde. Jeg opdagede i hvert fald det her modellervoks. Der står der også her en lille beskrivelse. Monster sjovt! Så man plejer godt nok at sige super sjovt før i tiden, men nej, vi går over til Monster i stedet for. Monster er åbenbart meget mere mægtigt end super. Monstervoks er blødt, fleksibelt og nemt at håndtere selv for små børn. Små børn skal nok ikke holde fat i det her, fordi er små børn ikke noget med, at de spiser alting? Monstervoks tør ikke ud eller krymper, men kan bruges, skråstreg formes igen og igen. Ja, Knæk, hvad helvede skal du bruge din Xbox til her? Tag noget modellervoks. Men det, som der virkelig solgte mig på den her, det som der står i taleboblen på en af de her retarderedes udseende monstre. Skræmmende, frække farver. Hvad er der så sexet ved modellervoks? Der er lys, der er pink, ja selvfølgelig. Resten, det er normale børnefarver, du har med i alfabetet. Hvis dit alfabet skulle have farver, det hvordan, hvad fuck var logikken i den sætning? Men nok snak for mig, nu skal jeg prøve den her, og så se hvor meget sexet sjov jeg kommer til at have med modellervoks. Hey dude, hvordan, wow, what the fuck, hvad er der sket med dig? Det er Billy, han har trådt på mig igen. Åh, mand. Nå, i det mindste er du ikke tyk længere. Synes du, jeg er tyk? Hey, smukke. Kunne du tænke dig at komme med mig hjem? Jeg er altså en mand. Det var ikke, hvad jeg spurgte om. Mu. Jeg sutter til at lave dyr. Hvem er det nu, der er tyk? Det er stadig ikke mig. Wow, den er godt nok lang. Ja, tusind tak skal du have. Det må jeg skulle sige. Ja, mange tak. Men er det ikke svært at gå rundt med sådan en lang en? Jeg har klaret den lige. Den er i hvert fald imponerende. Jo tak. Nej, ikke gør det! Du har så meget at leve for! Jeg kan ikke fortsætte det her helvede. Jeg må ende det. Jamen tænk på de mennesker, der er omkring dig! Jeg har ikke nogen mennesker omkring mig. Ja, okay, det kan jeg måske godt se, men stadig ikke gør det! Farvel, grufulde verden! Nej! Ah!